Anna, stort tillykke med sejren her i syvårssamtionatet med dejlige Verian. Tak, tak. Hvordan var han at være på dig i dag? Ah, det var sjovt. Man kunne godt mærke, at der var sådan en lille smule mere stemning derinde i dag. Og han virker simpelthen som om, han begynder at synes, at det faktisk er rigtig sjovt, i stedet for at... at han bliver lidt spændt og fedt, at selvom jeg føler, at han sådan kommer en lille smule højt også i dag, men kan fint slappe af i skridten og få lavet, jeg synes, det er faktisk de bedste pirouetter, jeg har haft i et program på ham, og ja, gode arrangementer, og jeg er mega tilfreds. Nu kan jeg jo ikke lade være med at spørge, nu har du to OL-finaler bag dig. Når du nu ser på Verian, hvad tænker du så om fremtiden? Jamen, han har anlæg for alle de svære ting, og nu har vi jo ligesom haft fokus på det her indtil nu, og jeg vil sige, det kribler i fingrene for, og nu skal han hjem og have lidt pause, men så kunne gå til næste skridt. Jeg er sikker på, at han kommer til at gå hele vejen også op i den store sport, og så må vi se, hvad det rækker til, men jeg er meget positiv. Tak.